gerne byde rigtig meget velkommen til det her webinar, hvor vi skal snakke lidt omkring effektivisering af vores indkøb. Og det er lige fra vores behovsberegning og hele vejen igennem modtagelse og helt ud til vi faktisk får faktureret med, eller undskyld for matchet vores fakturer. Her på det her webinar, så må I meget gerne stille spørgsmål. I højre side, der har I sådan en chat, hvor I kan skrive jeres spørgsmål, så skal vi forsøge at få dem besvaret undervejs. Der vil også komme nogle små spørgeskemaer derude, hvor I er velkommen til at lige svare på dem, og det er mest for at se, så der sker lidt, så I også får lidt at lave. I behøver sikkert sidde til noter, fordi vi sender optagelsen bagefter. Det er typisk inden for et døgns tid, at den er klar og lagt ud, så får I en optagelse af webinaret, så kan I gense. Dem I skal høre på i dag, det er Frederik fra Apport. Han får lov lige om lidt at sætte 2 ord på sig selv. Og så er det Claus fra FutureLink. Han vinker. Frederik, det var ham, der er lige lidt glitch med kameraet. Og så er der Bo fra UniConnect. Og vi kommer fra lidt forskellige virksomheder, og jeg kan se, det er mig selv, der præsenterer først. Jeg kommer fra Datakomport. Vi er en UniConta-partner, og vi er en UniConta-partner, der rigtig gerne vil gå ind i de processer, der er i virksomheden, både sådan de rent tekniske, men også de forandringsprocesser og de ting, de udfordringer, man står i en virksomhed, der skal enten skifte system eller markedet ændrer sig. Så det gør vi rigtig meget i. Vi har stor fokus på alt, hvad der rimer på økonomi, jeg næsten sige. Så det er fra supply chain til økonomistyring, rapportering, dashboards. Sådan den første skal rundt omkring UniConta, så alt, hvad I kan forestille jer, der kan snakke med UniConta, det er sådan noget, vi laver. Vi har taget en hel del kunder, som I kan se over til højre, og vi har et kontor lige uden for Aarhus, og et kontor i Hillerød. Så det eksisterer meget mere. Ja, jamen, vi er også UniConta-partner, men vi laver også software, som sælges af andre UniConta-partnere, så på den måde er vi gode kollegaer i markedet. Vi har specialiseret os lidt i det der, kan man sige, der hvor man får lidt mørke negle eller sorte negle, altså alt det der foregår ude på gulvet med lager og produktion og disponering og så videre, tids- og jobregistrering. Så det er egentlig der vi har vores hovedkompetencer. Vi har prøvet at spotte de steder, hvor UniConta har nogle begrænsninger, og så tilføjet nogle moduler til det. Og det er blandt andet noget af det, vi skal kigge på i dag, når vi når der til netop vores behovsberegning. Ja. Yes. Skifter lige videre. Frederik? Yes. Jeg hedder Frederik og kommer fra Apport, hvor vi laver lagerstyring. Og det er så det eneste, vi gør, og det har vi gjort i 26 år efterhånden. Det er gerne for de her sådan lidt mere etablerede eller ambitiøse, nogen der i hvert fald ved, at de skal have noget volumen på sigt, virksomheder, hvor vi går ind og arbejder hardcore med processerne ude på lageret og optimerer dem. Men det kommer der også lige lidt mere om, hvordan det spiller ind i det her. Ja, og jeg hedder så Claus, og vi er også UniConta-partner, det vil sige, at vi er ISV-partner, det vil sige, at vi udvikler løsninger til UniConta. Og det handler om, at vi laver leverandørfakturahåndtering, modtagelse, ja-nej til en faktura, rejseregning osv., men det der er jo en af vores speciale, det er ordermatch og indkøbshåndtering, og den afleverer dataen til lager og selve økonomisystemet. Og vi sælger løsningerne til UniConta-partnerne, til slutkunderne, og den var jo, men mere om mit system, når det tænker her. Så. Yes. Jamen, og det var sådan lige en kort intro, og hvorfor vi lige er fundet sammen, så det er jo faktisk, fordi vi er nogle kunder sammen, og det har vi godt kunne finde ud af at samarbejde, og så kan se, at der er nogle gode gevinster i hinandens systemer, så det er egentlig årsagen til, at det lige er os 4, der sidder her på skærmen i dag.
Det vi skal igennem nu her, det er egentlig flowet, der går helt fra indkøbsbehovet og ned igennem og få dannet nogle indkøb, og så få modtaget nogle varer på et tidspunkt, og så til sidst kommer der nogle fakturer på de her varer, som skal godkendes og bogføres og betales. Så det er det flow, vi skal igennem, men vi starter op i hele indkøbsdelen med Bo. Og Bo, vil du ikke bare tage den herfra? Jo, det vil jeg. Så jeg ruller lige en gang her. Vi skal snakke lidt nettobehovsberegning, som er et af de moduler, vi har lavet til Unikonta. Og der findes jo nogle funktioner i Unikonta til at få genbestilt sine varer. Vi har disponeringsliste og genbestillingslister, så man kan sige, at de arbejder meget overordnet, og i det vi kan kalde hele træskolængder, sådan på jysk. Detaljeniveauet er ikke ret højt, og det kan være svært ligesom at gennemskue, hvad er det, vi har behov for på hvilke tidspunkter, sådan helt nøjagtigt. Og derudover så håndterer den ikke forskellige behovsprincipper. Så vi har følt, især hvis man har rigtig mange varer og lidt kompleksitet i sit lager, at der har været behov for noget, som regner lidt mere nøjagtigt, og også i virkeligheden viser lidt mere nøjagtigt til brugerne, hvornår der er brug for ting, og hvorfor, osv. Så det er det, en nettobehovsberegning den gør. Den tager simpelthen udgangspunkt i lageret, og så ud af en tidslinje, der regner vi de enkelte varers bevægelser, og skaber så ud fra nogle forskellige behovsprincipper, disponeringsprincipper, nogle behov. Og der har vi 4 forskellige. Vi har noget min-max-lagerhåndtering, vi har noget behovsafledt håndtering, vi har noget periodedisponering, og så har vi det sådan helt manuel varedisponering. Så det er sådan i hovedtrækkene det her modul det gør. Og man kan sige, vi får jo især hvis man kører produktion, hvor der kan være nedbrydning af stykkelister og så videre i flere niveauer, der er man alvorligt udfordret i Unikonta, som det er i dag. Jeg vil ikke fokusere så meget på produktion i dag, vi kommer lige til at vende det lidt, men principperne er det samme i forhold til at generere indkøb. Det kan jo være til både salgsorder, til produktionsorder osv. Som sagt, så er det ikke fordi Unikonta ikke håndterer noget af det her, men den gør det bare sådan ret overfladisk. Og det giver selvfølgelig en risiko for, at man en gang imellem kører med enten lidt for meget livrem og seler, sådan at man er nødt til at få ligesom bestilt for meget, for at være sikker på, at man har nok til, når man skal bruge det, eller man simpelthen ikke får bestilt nok, og så står man der og mangler varer. Og der får vi en lidt højere detaljegrad, når vi snakker nettobehovsberegning. Det, som vi gør i Unikonta, fordi det her er selvfølgelig bygget ind i Unikonta, det er vigtigt at sige, det er ikke et modul, der ligger udenfor, det her er bygget ind i Unikonta. Man påfører varerne forskellige disponeringstyper, de her 4 principper, vi har. Og så interagerer vi selvfølgelig med Unikonta standardfelter til minimumslagerniveau og maksimumslagerniveau og købsantal og så videre og så videre. Så der har vi integreret den del i det og egentlig bygget videre på de ting, som Unikonta allerede tilbyder. Lige en hurtig oversigt over, hvad de forskellige disponeringskoder de gør, og som sagt, de får de her slides udleveret, så jeg vil ikke sidde og læse det her op. Men der er forskellige principper til forskellige varer, og det er jo typisk, man ligesom har nogle varer, hvor man kan sige, især hvis varer de er meget dyre, så vil man måske være behovsdrevet, det vil sige, at det bliver en en-til-en afdækning. Andre varer køber vi hjem, sådan at vi dækker en uge af i gangen, eller man styrer på min max-værdier osv. Alt sammen er noget, man sætter op på den enkelte vare, og vi har mulighed for at disponere per lagersted selvfølgelig også, hvis det er relevant. Det at afvikle en behovsberegning, det sker inde i Unikonta, inde i lagerkartoteket, hvor de her 3 knapper er kommet på. Det vil sige, at man afvikler sin behovsberegning, man kan se behovsposterne, og behovsposterne, det er egentlig sådan en, kan man sige, en log, eller en detaljeoversigt ud af en tidslinje over, hvordan den her vares profil, altså hvordan varens lagerprofil vil udvikle sig hen over tid. Og så er det de her behovsforslag, som gør det nemt at genbestille varer. Og genbestillinger, de kan så komme i form af indkøb eller i form af produktioner. Der findes dedikerede skærme til begge dele,
så den man nemt kan sidde i et skærmbillede og få oprettet sin indkøb osv. Når man afvikler behovsberegningen, så kører man den typisk fra dags dato og så ud af en lang tidshorisont, og det fortæller man bare på behovsberegningen. Og så kigger vi i forskellige moduler, og det kan være salgsorder, det kan være indkøbsorder, det kan være produktioner. Vi har også lagerklæder, vi kan kigge ned i, og så videre. Og vi tager selvfølgelig højde for, om der skal nedbrydes stykkelister. Det vil sige, at, og det er jo en af de udfordringer, der er i dag i Unikonta, det er, at man ikke sådan får i genbestillingslister videre, får man ikke en nedbrudt afledte behov på sine varer. Der skal man ligesom lave nogle tricks for at få det til at lykkes. I vores behovsberegning, der nedbryder vi alt ned til laveste niveau, sådan det hele det sker på én gang, og man får genereret sine forslag helt i dybden på tingene. Det her, det kunne være sådan et eksempel på, hvordan resultatet af en behovsberegning ser ud, altså det detaljeniveau, der er. Og der har vi sådan lagerprofilen, der vises på den måde her, hvor man har tidslinjen, og så kan vi se de enkelte bevægelser, der foregår, og i antalskolonnen kan man se, hvad er det, der foregår, og hvilken ordre er det, der afstedkommer det her. Og så har vi en akkumuleret lagerværdi. Og afhængig af lagerprincippet og genbestillingsprincip, jamen så vil man jo få foreslået enten en produktion eller et indkøb. Og der tager selvfølgelig højde for seneste genbestilling, sådan at vi får bestilt varerne i tide. Og her tager vi selvfølgelig højde for, hvis der er weekender og så videre, der skal lægges til. Hvis der er en lang genbestillingstid, så lægger vi selvfølgelig weekenddage til, og så videre, så vi får en korrekt genbestillingsdato. Bo, der er lige et spørgsmål ude i chatten, Ja. Hvor der bliver spurgt til det her med at tage hensyn til forskellige leveringstider på de enkelte varer afhængig af leverandøren. Bare lige måske knytte et par ord til. Ja, det kan jeg hurtigt svare på. Nej, den er der ikke endnu. Det her med at styre ud på de enkelte leverandører, det ligger i vores roadmap for det her. Sådan at man også kan vælge den leverandør, som måske er billigst eller hurtigst på bestillingstidspunktet. Vi har ikke fået det bygget på endnu, men det kommer i modulet her. Vi er godt klar over problemstillingen her. Der kan være forskellige leveringstider. I øjeblikket bruger vi standard leveringstiden, der er på varen. Godt. Som sagt, jeg vil ikke gå så meget i dybden med de her slides. Der findes nogle forklaringer her på de her slides, der siger lidt mere om sådan visuelt, hvad det er, og hvordan systemet regner. Så jeg kunne tænke mig lige her afslutningsvis lige prøve faktisk at køre en hurtig behovsberegning, bare for lige at se Unikonta, hvordan det ser ud i den virkelige verden, når man kører det der. Så jeg håber, I kan se min skærm lige om lidt her, hvis jeg deler. Sådan. Og så siger vi lige her. Der kom lige et spørgsmål mere, ja. Og det er Oliver, der spørger, kigges der egentlig salgshistorik på varerne? Altså bagud salgshistorik. For at lave en forecast. Ja, altså der er tricks til at lave forecast. Det kan jeg lige komme ind på nu her, når jeg skal prøve at vise, hvor jeg skal prøve at vise systemet her. Så skal jeg nok lige prøve at adressere det. Som sagt, så har vi vores system her liggende i de her 3 knapper, og når jeg kører min behovsberegning, som I kan se her, så har jeg mulighed for at medtage lagerklæder. Så det man kan gøre her, det er, at man kan lægge sin forecast ind i et lagerklæde, og så vil systemet faktisk, hvis jeg vinger den her af, medtage de afgange, vil det så typisk være, der ligger i lagerklæden, og skabe behov på dem. Og dem kan man jo så lægge sin forecast ind med de datoer, hvor man mener, de rammer. Så får man noget, der minder om et forecast. Men ellers så er ideen simpelthen, at man fyrer behovsberegningen af her, og så får man, det går egentlig ret hurtigt, og så får man oprettet sin forslag. Og nu vil jeg bare vise et par eksempler på hvad der er afledt her, sådan vi kan få set nogle af de andre produkter. Der ligger nogle ordrelinjer her på nogle varer, der er solgt, og de ligger selvfølgelig med en leveringsdato herude. Og noget af det, der er solgt, det er jo blandt andet vores cykelcross her på 2 linjer. Der er også solgt noget Ventex 2000 osv. Så hvis vi lige kigger over i vores lager igen, så kan vi jo prøve at se,
vores cykel her, den røde, og prøve at kigge behovsposterne her. Og den er ret simpel. Vi har startet med en beholdning på 62, og så er der noget afgang med minus 10, og så videre. Og der bliver så foreslået en tilgang på det er en realiseret produktion på på 9 stykker, der så giver en akkumuleret herude. Og så er der igen et aftræk på 15 stykker. Det, der måske er interessant her, det er, hvad sker der længere nede i systemet, i forhold til, at vi skal have bestilt noget hjem. Så vi lige prøve at kigge på vores klare lak her. Så starter vi jo med en beholdning på minus 7,5. Det er selvfølgelig ikke så godt. Det, der så sker her, det er, at vi har en afgang i det her tilfælde for vores produktion. Det kan bare være for en salgsorder. Det er same. Og derfor bliver der foreslået et forslag på 160. Og hvorfor gør der det? Jamen, det gør der egentlig, fordi at der på varen er sat et maksimumslager. Vi ryger under minimum, og maksimum er 150, men fordi vi har et mindstekøbsantal og et købsantal på 10 her, så skal vi jo bestille noget, der er deleligt med 10. Og så får vi det her billede her, så vi får bestilt 160, og så igen lige omkring vores maksimum. Og som I kan se, så er der seneste bestilling herude, så vi får varen hjem ret tidligt. Det ser så ikke for godt ud, fordi vi faktisk overskredet den. Sådan arbejder systemet, og vi kan lige et sidste eksempel her. Det er på vores forhjul her, hvor vi starter med 0, og så er der et forslag om et indkøb her, så vi får afdækket de her 24, der er solgt per den 17.7. Og de skal senest bestilles den 8.7, og der har vi vores leverandør på her. Så der har man lagerprofilen her, og det gør det altså nemt at gå ind og se på de enkelte varer, når man sidder og kigger sine forslag, hvornår sker ting, og hvornår skal vi bruge. Og det her, det krystalliserer sig ud i, at man i indkøbsmodulet på indkøbsordrene har den her, der hedder vis behovsforslag. Og det er så den, der går ind og tager hele behovssprængningen og siger, ud af alt det, der er udregnet, så skal du have bestilt de her ting hjem senest den og den dato, for at du rent faktisk kan overholde enten dine salgsorder eller dine produktionsorder. Og den måde, man arbejder på, det kunne typisk være, at man filtrerer på en leverandør her, og siger, at alt herfra, der vil jeg godt markere alt her, og så siger man opret, og så får man besked på, at man vil oprette en indkøbsorder per linje, eller man samler det hele på et indkøb her. Og det er så her, hvor at man vil kunne få mulighed for i en senere version, vi kommer med det her med at vælge en anden leverandør og ligesom sætte det op i forhold til, hvornår skal vi have varerne. Godt være, at det koster lidt mere, men så kan vi have dem hurtigere osv. Det er problemstillinger, vi er opmærksom på. Helt til sidst her, på samme måde som vi har i indkøb, så har vi produktion. Og der har vi en komplet pendant til indkøbsforslag. Det hedder nemlig produktionsforslag. Og produktionsforslagene, de afleder så også afledte indkøbsforslag osv. osv. Så et forslag herinde kan aflede andre forslag, både som indkøb og som produktion. Og vi får de her meget præcise lagerprofiler ud fra de disponeringskoder, der nu er på varerne. Ja, det gik stærkt. Jeg håber, I holdt ved. Så jeg vil videregive stafetten. Og som sagt, så kan I se flere detaljer i de slides, I får udleveret. Yes. Tusind tak, Bo. Så jeg tror bare, du skal skøjte hen over de næste skøjter vi henover. Ja, tusind tak. I stiller bare spørgsmål. Jeg kan jo sige, at vi har en ekspert med på banen. Jeg sad lige og tænkte på her, hvornår var det første gang, at jeg mødte Bo, og vi snakkede produktion. Jeg tror, jeg er ret sikker på, at der er navn 2013 er 2, så det er et par år siden, at vi første gang sad og sludrede lidt produktionsstyring. Så Bo har i hvert fald noget erfaring og har set flere produktionsvirksomheder, end de fleste har spist ærter. Så nu har vi lidt fået skabt fået beregnet vores behov og fået oprettet nogle indkøbsorder. Og de her indkøbsorder, dem regner vi så egentlig med, at de bliver sendt afsted. Det kan man enten gøre helt manuelt med en knap, eller vi kan sætte strøm til, at det sker automatisk alt efter, hvordan ens processer er styret, og hvor godt de er styret. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer der nogle varer hjem, og det har Frederik styr på. Det skulle man i hvert fald håbe.
Må ikke. Det har set det før. Ja. Jeg kommer som sagt fra Apport, og vi laver Apport VMS. Det er jo så dejligt nemt. Og det er professionel lagerstyring. Og det har vi gjort i godt 26 år, er vi oppe på. Så vi vil tillade os at sige, at vi har en lille smule af erfaring. Det er fra forskellige brancher, og det er forskellige størrelser af virksomheder. Typisk sådan en 5-10 mand på lageret, og så op efter er sådan der, hvor der er et sweet spot for os, for der begynder for alvor at være noget at arbejde med på logistikken, og der begynder man for alvor at kunne tjene noget hjem på det. Bare lige for sådan at placere os i systemlandskabet. Du snakkede, Bo, omkring det her med at ligge inde i Uniconta. Der ligger vi på siden og et selvstændigt system. Selvfølgelig integrerer vi til Uniconta, og også med henblik på, at Uniconta er det her centrale system, der ligesom stadigvæk skal være motoren i forretningen, hvor man så kan se os som det eksekverende lag, der får tingene til at ske i virksomheden, der sørger for, at vi understøtter de her forretningslogikker, man har. Og så selvfølgelig melder det hele tilbage, sådan at man stadigvæk har den her kerne, hvor man så kan integrere videre til sin webshop, eller hvad det måtte være rundt omkring. Så jeg håber, det lige giver sådan et billede af, hvor vi ligger. Yes, og selvfølgelig også endelig spørgsmål undervejs til det her. Nu tager vi udgangspunkt i noget indkøb i dag. Og det, jeg har taget med her, det er egentlig, hvordan det ser ud, når det så er, man har lavet sit indkøb i Uniconta, og man står og venter på at få noget hjem, og nu bakker der en bil til, og så vil jeg gerne i gang med at modtage noget. Så ligger vi egentlig og spejler alle de indkøbsordrer, du har åbne over i Uniconta, så vi er klar til at modtage op imod dem. Så kan du få dem alle sammen vist, hvis det er sådan, at du ingenting har at gå ud fra, når du modtager varerne. Du kan scanne en vare, så henter vi alle indkøb med den vare på. Du kan skrive et ordrenummer, så finder vi den frem og så videre. Så der er mange veje til rum her. Og så kan man ellers gå i gang med at modtage det. Og det er jo så vores fornemmeste opgave, kan man sige, at vi får modtaget rigtigt. Og egentlig så starter rejsen jo en lille smule før indkøbet bliver lagt, fordi forhåbentlig har du også et rigtig godt system, inden du laver et indkøb, til at sørge for, at dit lager rent faktisk stemmer. Det ene ting er, hvad man tror, man har på lager, og Bo nævnte også det her med, at så køber man lige lidt ekstra ind. Det er tit sådan noget, vi ser ude ved vores kunder, det er, at de har været vant til lige at købe lidt ekstra ind, og på et eller andet tidspunkt, så bliver det for det første rigtig dyrt at have det stående på lager, fordi man binder en masse kapital. Og hvis man nu har været i de samme lokaler i lang tid og vækster lidt, så på et eller andet tidspunkt, så begynder det også at være lidt trængt, hvis man skal blive ved med at få plads til ekstra varer, ud over det, man egentlig har behov for. Så det var bare lige for at nævne det. Og ellers så skal vi så i gang med at få varerne ind på lageret her. Og det er ret simpelt. Nu er der 2 eksempler her, og det er også bare for at understrege, at man kan sige, vi kører meget efter den der KISS-model. Keep it simple, stupid. Der er ikke nogen grund til at overkomplicere det. Og eksempel over til venstre er en simpel varemodtagelse af en stegepande. Der er ikke en masse ekstra data, vi skal opsamle. Så den kan vi bare modtage ind på sådan en inbound lokation, inden vi fyrer den videre ind på den hylde, der nu passer bedst til den. Alternativt, det er noget mel, vi har over på højre side, som vi skal varemodtage. Og der er altså både noget udløbsdato, vi skal opsamle, og der er noget batch, vi skal opsamle. Og det er bare for lige at prøve at sådan helt konkret vise noget af det her med forretningslogikker. Hvordan det er, vi går ind og understøtter det her. Fordi jeg tænker, hvis der er nogen, der arbejder med noget af det her i forvejen, og ikke har et system til det, så kan det godt være sådan noget med lige at huske, at den her vare skal vi opsamle det på. Det kan fungere nogle gange. Det er sjældent, det fungerer hver gang. Omvendt, når du har sådan et system her, og sætter strøm til det på den måde, så sørger vi for altid at få samlet data op. Det er jo også sådan nogle ting, som at verificere, at det er den rigtige vare, man har fat i, når man for eksempel plukker. Det er sådan noget med at finde den rigtige plads, når det skal ind på lageret. Og igen, når det så skal ud, hvor det er mest optimalt at plukke det fra.
Og her er et eksempel på det her med indplaceringen. At nu har vi stået og varemodtaget nogle ting ind på vores inbound lokation. Så skal vi have det videre ind på lageret. Og der tænker jeg, at de fleste kender den der famøse plukslange, hvor vi sørger for, at man bevæger sig effektivt igennem lageret. Den kan vi så vende om og kalde en indplaceringsslange, og sørge for, at vi går den rigtige rute, så vi også effektivt får puttet varerne ind på lageret. Og der tager vi selvfølgelig højde for eksempel, hvis det nu er, man kører med udløb og batch, så er det ikke super hensigtsmæssigt at have det stående på samme lokation, hvis det er 2 forskellige batchnumre. Det kan i hvert fald gøre plukkeprocessen væsentligt mere kompliceret, hvis du skal stå og kigge det på hver enkelte vare. Så det er noget af det logik, vi i hvert fald er med til at lægge ned over processen. Og jeg kan sige, hvorfor det er, man skal kigge på sådan nogle, som også det er egentlig det her med, at man får skabt sig et overblik, og man får styr på sine processer, og sørger for, at de bliver fuldt, øger effektiviteten, eliminerer fejl, sporbarhed osv. Der er en masse ekstra ting, jeg kan putte på her, men nu er det også lige en begrænset rumtid i dag, så nu er det bare lige varemodtagelsen her, jeg tænkte, jeg ville fokusere på. Men det er egentlig sådan, vi sørger for, at en ting er at have styr på, hvor meget der er før, så varemodtager vi, så sørger vi for at få det ind på lageret korrekt, og sørge for at få valideret det, hvad det er for nogle varer, vi får med hjem, hvor det er, vi stiller dem, så vi også har igen et rigtigt udgangspunkt at bestille fra næste gang. Så helt kort sagt, det der egentlig er vores kerneopgave i det her, det er at sørge for, at der er styr på data. Vi skaber et reelt overblik, så man har nogle korrekte data at træffe beslutningerne ud fra. Og så er der så alt det andet, som vi også gerne kommer ind på en anden dag, men netop at effektivisere processerne og minimere de fejl, der sker ude på lageret. Yes. Yes. Jeg tror, det var de Tak. slides, jeg lige havde med til dagen. Ja, og bare lige sådan en note, at nu nævnte du, at I havde sådan sweet spot, det var fra 5 brugere på lageret og op efter, men jeg vil også sige, hvis man har nogle processer, som ligger op til, at de er lidt svære at styre. Vi har jo blandt andet en fælles kunde, hvor at hele administrationen, de sidder meget, meget langt fra lageret, som med 2-3 lande imellem, men har alligevel ret godt styr på det, fordi at de har så sørget for, at der er fuld indsigt i det. Og det vi så også på den nuværende... Undskyld. Jeg siger bare helt bestemt, der kan sagtens være nogle andre ting, der gør, at man, kan man sige, er derhen, hvor det kan give mening. Ja, det er også mere, hvis der er nogen, der sådan tænker, jeg går lige ind på Apports hjemmeside og kigger på referencelisten, og så tænker jeg, shit, jeg er slet ikke den her størrelse. Det er også, at Apport arbejder i mange lag. Yes. Men det vi har nu, det er jo, at hvis vi kigger ind i det data, vi har til rådighed, og det tænker jeg kommer lige lidt tilbage på senere, men lige nu, så har vi jo en forretning, der kører inde i Uniconta, hvor vi kan se, hvad der er på vej hjem, og når tingene er blevet scannet, så kan vi faktisk også se, hvad er der så modtaget på nuværende tidspunkt. Og om det er halve eller hele modtagelsen, så kan vi hele tiden følge inde på indkøb og sige, hvad sker der, hver gang der kommer tilbagemeldinger ud fra Apport. Og så next step, at på et eller andet tidspunkt, så lander der en faktura, enten i en indbakke eller i en OYO-fil et sted, eller en PayPal-fil, eller hvad folk de sender til os. Og det har Claus hørt om før. Claus er muted. Ja, yes. Så det vil jeg hoppe videre på. Så. Jamen bare lige kort. Jeg skulle faktisk have haft min nye AI-kollega med i dag, Morten, som skulle give os en demo, men jeg sender linket med ud i opfølgningen, så det må I lige have til gode. Men jeg vil forklare jer lidt om tingene her, og det er også fordi vi ikke bruger for meget tid. Det er, apropos AI-scan og AI, så bruger vi den teknologi i dag til simpelthen at finde ud af, hvad der står på fakturerne. Og de kunne lige så godt, som Christian var inde på, blive modtaget i en e-faktura. Det er faktisk sådan, at hvis I kommer i et leverancesituation med os, eller en workshop med os, så vil vi meget, meget hurtigt spørge ind til, hvor mange e-fakturer I modtager. Fordi når det er specielt varer, så er det ret vigtigt med præcision og med at vi har alle dataene. Fordi vi kan jo scanne dem, og vi scanner dem med høj kvalitet, men det er bare sikre
med e-fakturer. Vi har faktisk en sag i øjeblikket, hvor vi har 2 madleverandører, der får en hel masse varer fra Italien. Og så tænker man, Italien, kunne de finde på at sende en e-faktur? Nej, det kan de sgu nok ikke finde ud af. Undskyld mig mit franske her, men det er faktisk sådan, at Italien var en af de første til at arbejde med e-fakturer. Man skal egentlig bare spørge dem, så kan de faktisk godt. Men de er ikke sådan super vilde for det, fordi selv afsenderen kan jo godt være meget sådan e-mail, pdf. Det ved vi jo, hvad det er for noget. Ikke? Så sådan det. Udover omkostningsfaktur, varefaktur, så kan vi også håndtere selve rejseafregningen også. Hvis man kigger lidt på den her blæksprutte her, så kan man så se over fra venstre af, så kommer mediet, altså fakturerne på den ene eller anden måde. Det kommer jo en PayPal-format eller i et OIO-format, kalder vi det her. Og jeg kan faktisk ikke udtale det der italienske format der. Men tyskerne har selvfølgelig også lavet deres eget, det hedder så Zugfert. Polakkerne har også lavet deres eget. Så udover at de har deres egne formater, så har man selvfølgelig også nogle internationale standarder, som hedder PayPal. Og i Danmark taler vi stadigvæk OIO-UBL, men her fra udgangen af 27, så udgår OIO-UBL, og så bliver det kun PayPal, vi bruger her i Danmark. Eller bliver tvunget til at bruge. Man kan også bruge sin mobiltelefon til at fange et rejsebilag og andre ting. Det er ikke det, vi skal komme så meget ind på i dag, men det kan I jo så se på nogle af de her videoer, jeg vil sende til jer. Og vi smider al dataen over i Batchflow, som vores løsning hedder, og den kan stå og kommunikere med nogle forskellige andre systemer. Jeg har lavet nogle eksempler med nogle systemer, som bliver brugt meget i service- og entreprenørbranchen, som er orderstyring med Nuba. Vi kan også kommunikere direkte med forskud, rejseafregning, udlæg, kørselsafregning med et lønsystem, og læser løn var en af dem. Men ellers så har vi jo Unikonta helt ud til højre, og Unikonta er jo vores hoveddatabase, og det er der, vi har kreditorerne, det er der, vi har indkøbene osv., og det er der, så vi begynder at matche op med. Det behøver hvis det ikke at gentage mere. Hellere e-faktur end pdf, og for at få et overblik over, når nu taler de så meget e-fakturer her, der er faktisk væsentligt flere lande og kontinenter, der er med på den her bølge her. Og det er jo også yderligere blevet ved lov nu, at vi skal have et system. Det er ikke blevet ved lov, at vi skal sende, men fra faktisk 1. januar 28, så er det faktisk ved lov, at man skal sende PayPal-fakturer til hinanden over landegrænser inden for EU. Og det har noget med den her EU-moms at gøre, så den bliver registreret. Og så sker der rent faktisk det, at de lokale skattemyndigheder, de får sådan en kopi af fakturer, samtidig med at man ligger og sender den fra sender til modtager. Så man kan lige så godt vende sig til det, så det er altså kommet for at blive. Jeg kan også se, der er et lille billede over Kina til højre her. Så siger jeg, kan Kina få ud af det der? Det kan jeg faktisk også gøre. Og igen, ligesom eksempel med Italien, spørg dem. Det er ikke lige så udbredt i Italien eller i Kina, som det er i Italien, men det kan bestemt altså gøre. En e-faktur, den ligner jo en almindelig faktur. Man kan også få sådan et forskelligt, der er sådan en style sheet over. Det vil så sige, at alle fakturerne er jo ens. Nå, til det som jo er kernen, når fakturerne er kommet ind, så skal der jo godkendes, der skal konteres, og igen, der er det Unikonta, der har al informationen. Vi tager det over, vi godkender det, vi kører en selvstændig webbrowser, eller webklient, og det er også her, at vi ligesom har vores ordermatch. Og vi kan faktisk også godt bruge den på mobiltelefonen, skal vi se her. Og ordermatch, som man lige vil gå i gang med at tale om, så sker der rent faktisk det, at nu er der en hel masse grønne linjer her til højre og til venstre. Og vi har til venstre, så er det informationerne fra fakturerne. Og fakturen, den indeholder jo så garanteret også nogle fragtbeløb og nogle gebyrer og andre ting, som jo indkøbet umiddelbart ikke er taget højde for. Og det, man kan finde ud af her, det er jo så, skal de her gebyrer, skal de fordeles per varelinje eller på hele indkøbet, eller bare på noget af det. Det kan jo også være en samlefaktur fra en hel masse forskellige indkøb, man laver. Så det er sådan en klient, man arbejder med, og arbejder med mere enkelt i forhold til at arbejde med det inde i Unikonta selv. Ja. Bare lige sådan en lille note, for nu mangler vi jo, det plejer nogle gange at være Henrik, der fremlægger den her del af det med Mats. Det som jo man skal være opmærksom på, at hele Unikonta bliver brugt som datagrundlag, så hvis der for eksempel er nogle ekstra ting, hvor vi siger, nu skal vi lagt noget fragt op på varelinjen eller lignende,
Der bliver faktisk brugt den logik, der ligger nede i Uniconta, og det er den, man automatisk ligger og kigger ind i. Og hvis man for eksempel siger, at nu har jeg bestilt varenummer 1000, og kunden har leveret varenummer havestol, så kan man godt initiere der er et match, og så vil den faktisk komme og spørge, skal jeg sørge for, at vi automatisk matcher det her næste gang, og også fortælle ned i Uniconta, at når du så bestiller den næste gang til den her, fra den her leverandør, så kalder jeg den havestol, fordi jeg ved, det er det, de bruger som varenummer. Ja. Altså, der er mange forskellige. Ja. Der er rigtig, rigtig mange muligheder her. Altså ligesom der er muligheder af konfiguration af Uniconta sig selv, så kan man så sige, når man taler indkøb, så ser vi jo alle verdens ting. Det kan også være, at man ikke har oprettet indkøbet, så det er fakturen, der kommer, der opretter indkøb. Det kan også være, at man ikke har oprettet varenummeret. Det kan også være, at varenummeret har skiftet, som du nævner her, varenummer undervejs. Det kan også godt være, at man har bestilt den samme vare hos en leverandør, og så har de en underleverandør til de 200, de 1000 og 500 de næste, og de sidste 400 for en tredje leverandør. Og de kommer med vidt forskellige priser, kurser, ting og sager. Så alle de her ting kan det jo så håndtere og ved en intelligens setup. Det kan også være, at man bruger dropshipping med det, og det kan også være, at der er en hel masse omkring at bruge dropshipping, men også at tage en masse omkring forudbetalinger og andre ting og sager, fordi man skal have det udleveret fra Aarhus Havn af, hvor det er blevet landet som lager. Ikke? Så der er masser ting at sige her, så det vi jo gør, vi gør tingene klar, og vi kan også, jeg kan blive ved med at nævne alle mulige matchregler, og det er meget interessant at se alle de ting, man kan sætte op, og så gør de her ting, så er klar til både til Frederik og til Bo, så man kan arbejde videre med det derfra. Og tiden er ved at løbe, så jeg havde egentlig 2 cases, jeg ville snakke lidt om, men dem sender vi en reference på. Så det var faktisk det, jeg lige ville bidrage med. Bare lige for at give en lille appetizer, og jeg sender som sagt de her AI-genererede demoer. Det er jo rigtige systemer, der sidder en agent på, der sidder og viser systemet. Så vi, Henrik og Morten, i en ny variant. Så det var det. Hvad siger du, Christian? Du har fået opgaven at runde af. Ja, jamen det har jeg, altså lige for at runde flowet her i første omgang, så det der så sker, når FutureLink ligesom er færdig, og tingene er blevet godkendt, så bliver det jo automatisk bogført ned i Uniconta, det vil sige, at vores indkøbsorder bliver lukket pænt ned, og vi får nu en opgave i at få betalt vores kreditorer. Og der har den jo været så venlig at løfte alle dataen af, så det er egentlig at bruge Unicontas betalingsforslag til at sige, hvad er det, jeg skal betale, og så bare trykke next. Så på den måde er det meget, meget simpelt. Det, der så også er interessant ved, at der er en binding af dataen hele vejen igennem, som der er i sådan en flow her, så giver det os også ret mange muligheder for at faktisk at arbejde med vores forretning og optimere vores ting. For eksempel måle på, jamen, hvad er vores lagerbinding? Er der mulighed for at nedbringe lagerbindingen, og hvad påvirker vores lagerbinding, uden at det påvirker vores leverancesikkerhed? Fordi at det er jo, altså vi kan sagtens nedbringe lagerbindingen, men hvis det så samtidig påvirker, at vi ikke kan levere produkterne, så er det jo ikke særlig sjovt. Men alle de her data har vi mulighed for at begynde at arbejde med, og nu blev der sagt AI, det er jo også det er jo bare en maskine, der kan læse utrolig meget data for os på meget, meget kort tid, som om vi ved det eller ej, så er den bare et sted, hvor vi ser flere og flere opgaver lagt ud, og også lige om lidt, når kommer Uniconta også med noget spændende i den retning. Så jeg egentlig vil ikke sige så meget mere. Vi har også haft for vane, at vi nogle gange overskrider tiden, og det vil jeg gerne prøve, at vi ikke gør i dag. Så nu får I lov at se vores ansigter her, og I er meget velkommen til at finde os på LinkedIn. På den mail, der bliver sendt ud, der står vores kontaktoplysninger også. Så ræk bare ud, hvis I har nogle spørgsmål til, om vi står med det her system, eller vi har mange år kæmpet med det her, eller vi bruger meget tid på et eller andet. Række ud til os. Der er en vis sandsynlighed for, at vi har set en problematik før, og vi har nogle forslag til nogle løsninger og nogle modeller, som kan gå ind og spare nogle penge. Så med det, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I lytter med, og tak for i dag. Og vi bliver hængende på chatten, så hvis I har noget, så er vi her de næste 5 minutters tid. Ja. Og jeg har lige sat bare en sidste poll her, der var om webinaret var brugbart.
Og hvis I har noget feedback til os, så kom rigtig, rigtig gerne med det. Det var godt, det var dårligt, det vil vi gerne have noget mere af. Eller kontakte os og så videre. Så, ja. Men ellers, fortsat god dag. Tak for i dag. God dag.